Velkommen til alle sammen. Lad os lige vente 1 minut mere og se, om der er flere, der dukker op. Det var der. Jamen, skal vi ikke så småt begynde at gå i gang? Velkommen til, og tak fordi I har taget jer tid til at deltage i det her webinar. Vi kommer til at fortælle lidt om de 2 åbne calls, vi har i Blue Action Banners-projektet. Her helt fra en start vil jeg gerne gøre opmærksom på, at webinaret her det bliver optaget, for at det kan lægges på hjemmesiden efter i dag. Jeg kan se, at I alle sammen har slukket kameraer og mikrofoner, så det er fint, så kommer I ikke til at optræde på videoen. Men til sidst, hvis I har lyst til at stille spørgsmål, kan I godt gøre det ved at tænde igen, men det vil så komme med på videoen. I kan også stille spørgsmål i chatten. Lad os se, hvordan vi får skiftet her. Vi er jo en del forskellige partnere i Blue Action Banners, så her i Danmark der er vi en gruppe fra SDU og en gruppe fra Food and Biocluster Danmark. Jeg hedder Sofie Binds, og jeg er marinbiolog og project manager på Syddansk Universitet. Og med mig har jeg mine 2 gode kollegaer, Rebecca Breeding, som er project manager på SDU, og Cecilie Petersen, som er marinbiolog og Ocean Mission Manager på SDU. Og vi 3, vi udgør det danske nationale kontaktpunkt i Blue Action Banners-projektet. Vi vil også være teknisk support i løbet af den her projektperiode, så alle spørgsmål I måtte have i forbindelse med projektet, kan I rette til os, og så vil vi hjælpe jer videre så godt som vi overhovedet kan. I dag der vil vi introducere jer til Blue Action Banners og Mission Ocean. Vi får besøg af Nanna Mejlholm Christiansen fra Tænketanken Hav, som vil dele deres erfaringer med fællesskabsprojektet Danmark planter ålegræs. Så vil vi have en teknisk gennemgang af projektet. Vi kommer igennem ansøgningsprocessen, vigtige krav for ansøgningerne, strukturen i støtteprogrammet og hvad der tilbydes, altså støtte til både Community-led Actions og Transition Agendas, som er de 2 åbne calls, vi har. Vi slutter af med en spørgerunde, og det er ikke sikkert, at vi kan svare på alle spørgsmål, I måtte have, men vi vil prøve så godt som muligt i den her time at besvare jeres spørgsmål, og ellers vil vi sørge for, at I bliver sendt videre i den rigtige retning, eller vende tilbage til jer efterfølgende. Som sagt vil jeg gerne have, at I venter med at spørge til allersidst, og skulle der dukke spørgsmål op i løbet af det her webinar, så skriv dem endelig i chatten, og så tager vi dem også til sidst. Lidt fakta om projektet. Der er 18 projektpartnere i Blue Action Banners, de er fordelt på 11 lande. Perioden, som projektet strækker sig over, 48 måneder, så det slutter med til august 29. Budgettet er 12,4 millioner euro. Heraf der uddeler vi 9 direkte til støtte i projekter. Og projektet er koordineret af Submariner Network for Blue Growth. Her ser I et kort overblik over alle os, som er med i projektet. Der er repræsentanter fra alle lande i Banners-området, og det er området omkring Østersøen, og de lande ud til Nordsøen. Og det er et meget spændende konsortium, der er sammensat her. Der er både repræsentanter fra det akademiske, der er tekniske institutioner, der er også institutioner, som er tæt tilknyttet industrien, og der er andre organisationer, som for eksempel Funding Box, som er en tredjepart, der vil varetage håndtering af selve ansøgningerne. Så i det her konsortium er der altså en stor ekspertise, som I kan drage nytte af, en lille smule allerede i ansøgningsprocessen, men i høj grad ved de projekter, som lykkes og bliver fundet, de vil kunne drage rigtig meget nytte af den her ekspertise, der er i konsortiet. Blue Action Banners er en del af EU's Mission Ocean, og derfor så er det vigtigt at forstå, hvad er Mission Ocean, hvad går den egentlig ud på, og det vil Cecilie godt give os en indflyvning i nu her. Ja, tak Sofie. Blue Action Banners, det er et af 4 projekter under Mission Ocean, som deler de her penge ud. Og Banners, det står i den her tilfælde for
Baltic and North Sea, så vi fokuserer på at understøtte den her Mission Ocean i Østersø- og Nordsøområdet. Og Mission Ocean er et initiativ fra Europakommissionen, som fokuserer på at understøtte genopretningen, beskyttelsen og bevarelsen af sundheden i ferskvands- og havområder i Europa frem mod 2030. Og for at konkretisere det lidt, så har man delt det op i 3 søjler med fokus på beskyttelse og genopretning af marine og ferskvandsøkosystemer og biodiversitet, at forebygge og eliminere forurening fra hav og ferske vande, og til sidst at gøre den blå økonomi bæredygtig og CO2-neutral og cirkulær frem mod 2030. Og de her, jeg har valgt at lige tage et ekstra slide med her, som godt nok er på engelsk, men det kan være, at I kommer til at støde på de her målsætninger på engelsk, så det er også for at gøre dem lidt mere familiære for jer. De her 3 søjler har også nogle underfokusområder, især rettet mod den europæiske lovgivning. Og det er simpelthen for at understøtte det allerede eksisterende rammer, lovgivningsmæssige rammer for de her aktiviteter. Så ud over de her 3 søjler, så er der også 2, man kalder enablers, så nogle tværgående aktiviteter hen over de her målsætninger. Og den ene, det er digitale videnssystemer. Det er især måske stødt på ordene digital tvilling eller digital twin ocean. Og så den sidste, og ikke mindst den offentlige og borgerrettede mobilisering og engagement. Så simpelthen ikke bare, at de her aktiviteter er rettet mod forskning og innovation, men de er rettet mod borgere og lokale aktører. Og det er jo så også det, som projektet skal understøtte. Så simpelthen i tråd med de her målsætninger, at levere og understøtte konkrete, målbare løsninger, som skal understøtte målsætningerne. Og det er simpelthen fordi, at den her mission har været delt op i 2 sådan faser. I starten, de 3-4 første år, har man fokuseret på vidensdannelse, allerede eksisterende viden, men også ny viden, teste og demonstrere tekniske løsninger og metodiske løsninger rundt omkring i havområderne i Europa. Og nu går man så ind i den anden fase, som handler om at opskalere og udskalere de her eksisterende løsninger og implementere dem ude i virkeligheden, ude i de lokale og regionale kontekster. Og der er jo ikke kun Nordsøen og Østersøen i de europæiske farvande. Der er fra Europakommissionens side har man valgt at fokusere på sådan nogle fyrtårnsområder, hvoraf Barents er et af områderne, men så er der også atlantiske og arktiske. Der er Donau- og Sortehavsbassin, og så er der Middelhavet. Så hvis I har kollegaer, eller I har nogle aktiviteter, som også foregår ud i de her områder, så kan man søge igennem vores søsterprojekter, der fokuserer på de her transition agendas og community-led actions i de respektive havområder. Men her der fokuserer vi på Nordsøen og Østersøen. Så tilbage til Blue Action Barents i Østersøen og i Nordsøen. Blue Action Barents har en vision at yde målrettet finansiel støtte, at yde teknisk vejledning og strategisk vidensdeling. Og alt dette for at understøtte opskalering og udbredelse af Mission Ocean løsninger i Lighthouse-området for Østersøen og Nordsøen. Der er de her 2 åbne calls lige nu. Den første, det er Community-led actions, som kan oversættes på dansk til fællesskabsdrevne og lokalt forankrede indsatser. Den anden, det er Transition Agendas, som er på dansk kan være omstillingsdagsordner. Det er vigtigt at understrege her, at det ikke kun er finansiel støtte, der ydes til de her projekter. En stor støtte i det her projekt er også teknisk bistand, vidensdeling og netværk. Men alt det vil vi vende tilbage til lidt senere,
Fordi først så vil vi gerne give ordet til Nanna Mejlholm Christiansen, som vil komme med et inspirationsoplæg fra deres projekt i Tænketanken Hav, Danmark planter ålegræs. Det er et Citizen Science projekt, hvor frivillige planter ålegræs langs Danmarks kyster. Så ja, værsgo Nanna, ordet det er dit. Vi glæder os rigtig meget til at blive inspireret af jeres spændende projekt. Ja, jeg skal prøve. Ja. Det er godt, jeg tager lige styring der. Ja. Ja, så tak for den introduktion. Jeg hedder som sagt Nanna, og jeg er projektleder på Danmark planter ålegræs. Og ja, jeg glæder mig til at prøve at komme med nogle idéer, og måske jeg forhåbentlig give jer lidt inspiration til, hvordan man kan strikke sådan et projekt sammen. Og det vil jeg gøre ved at fortælle om lidt om nogle af rammerne for projektet, og hvad formålet har været fra vores side. Og så også selvfølgelig dele nogle erfaringer, som vi har gjort os i det her projekt, som har kørt i 2 år indtil videre. Så bare lige helt kort, så er det et projekt, der drives af os herinde fra Tænketanken Hav, og så har vi i samarbejde med vores videnskabelige hovedpartner, som er Syddansk Universitet, og som er støtte fra Nordea-fonden. Og egentlig så vil jeg gerne starte med at vise jer en lille video, for lige netop vi kan få en fornemmelse af, hvad det er, jeg og vi arbejder med herinde. Og jeg har fået at vide, at lyden virker, så jeg håber, I kan høre det lige om et øjeblik. Og jeg skal bare lige sige, at i introen her, der står der det store ålegræsinitiativ, og det er simpelthen fordi projektet har gennemgået et navneskifte, og det er altså ikke lige blevet implementeret i videoen endnu. Men det er Danmark planter ålegræs, som I skal se en lille video om her. Så den kommer nu. Ja, så med den stemningsfulde video, så vil jeg gå videre til at snakke lidt om, hvad formålet med hele projektet er, helt overordnet set. Så det vi rigtig gerne vil, er selvfølgelig at få skabt noget lokalt engagement. Ikke kun i ålegræs, men vi bruger det også ligesom som en kommunikativ vinkel til at kommunikere om noget meget smalt, og så egentlig brede det ud til at snakke mere konkret også om vores havmiljø. Og det her med, at vi mobiliserer befolkningen til en helt konkret handling, det er i vores øjne et meget stærkt virkemiddel i forhold til at få skabt det her lokale engagement. Vi håber også på, at de frivillige, der bliver engageret i projektet og fremmødte, der kommer på dagen, de kan netop blive bevidste om, hvordan vores hav har det. Og gennem gode snakke med de andre mennesker, der er mødt op på stranden, måske også kan være med til at genfinde eller finde kærlighed til havet. Helt konkret så har vi også et formål, der er, at vi gerne vil plante ålegræs på over 30 lokaliteter årligt, og det er på hele kysten, eller på hele langs kysterne, og så vil vi rigtig gerne hjælpe reetableringen af ålegræs på vej med de her udplantninger, og det er selvfølgelig på nogle udvalgte lokaliteter, som vi har nøje udvalgt. Så der er ligesom 2, overordnede spor. Vi har både et formidlingsspor, altså vi rigtig gerne vil oplyse og skabe noget fokus. Og så er der også den her tunge citizen science del, som projektet står på, det videnskabelige fundament. Fordi det er jo det her helt særlige, unikke citizen science projekt, og som jeg fik nævnt, så er vores hovedpartner Syddansk Universitet.
Og her der sidder der en forskningsgruppe, der bliver ledt af Mogens Flint, som har rigtig mange års erfaring i netop det her med at udplante ålegræs og marin naturgenopretning generelt. Men lige i det her projekt, så har vi nogle frivillige teamledere, kalder vi dem, som bliver onboardet, det vil sige, de får faktisk en teknisk uddannelse fra vores forskere på SDU, og de lærer altså, hvordan man både udplanter og moniterer ålegræsset efterfølgende, så de kan indberette data til Syddansk Universitet i sidste ende. Og alt det her, det er selvfølgelig med henblik på, at vi rigtig gerne vil have en masse data, så vi kan få noget mere viden om, hvordan marin naturgenopretning, og mere specifikt, hvordan ålegræs genopretning, den arter sig langs de danske kyster. Så vi forsøger at lave den her kortlægning af, hvordan det altså går med vores udplantninger. Jeg vil bare kort sige noget om lidt om partnerkredsen, også måske nærmest som inspiration til nogle nye til de nye initiativer, I måske pynser på. Men de tanker, der gik bag vores projekt i forhold til partnerkredsen, der kan man sige, at vi har en ret tæt partnerkreds. Og det har fungeret utrolig stærkt for os at kunne have det her netop faglige, videnskabelige grundlag med den gruppe fra STU, der netop har så mange års erfaring. Så det vi bygger hele vores projekt og vores indsatser på, det er, at de har udviklet metoder til, hvordan man skal udpege egnede områder. De har også udviklet og undersøgt, forsket i, hvad den bedste metode er for at udplante ålegræs. Og det kan I se resultatet op her i højre hjørne. Det er altså det mønster og den metode, som vi bruger i vores projekt. Så på den måde så har det virkelig skabt et stærkt fundament for, at projektet kan stå stærkere. Og det her er også bare lige et eksempel for at vise, at der er altså rigtig meget, der ligger bag den forskning, som Syddansk Universitet har lavet med ålegræs genopretning. Men man kan sige, jeg tænkte også i det her med partner, at nogle af dem, som jeg snakker utrolig meget med på daglig basis, det er de frivillige, der er i projektet. For vi har rigtig mange både engagerede og dygtige frivillige i projektet. Og man har mulighed for at være frivillig via 3 forskellige roller. Vi har ligesom sat, delt noget ansvar ud mellem de her 3 roller, så man kan være med som teamleder, som står for den tekniske del af udplantningen, havvært, som står for at tage imod folk på dagen, eller snorkeldykker, der også er med ude i vandet og udplanter ålegræsskud. Så det vi forsøger at samle på alle vores lokaliteter, det er et stærkt frivilligt team, der består af alle de her roller, som kan supplere hinanden og arbejde sammen om et fælles mission, og netop kunne inddrage eller give noget ansvar over til frivilligt teamet i forhold til at inddrage de lokale aktører, der giver mening. Fordi man må sige, ofte så har de lokale jo meget mere kendskab til, hvilke formidlere eller aktører, der giver mening at tage ind mere, end vi kan have overblikket herinde, når vi er på national skala. Så det har vist sig at være utrolig gavnligt for os. Og bare lige for at få sat nogle tal på, så havde vi jeg fik vist også nævnt, at vi har været i gang siden 2024. Og hvert år der har vi haft lige omkring 200 engagerede frivillige, og det er så både teamledere, havværter og dykkere. Og hvis vi kigger på, hvor mange der så kommer på dagen, vi laver den her årlige udplantningsdag, der har vi haft ca. 2.700 deltagere. Og deltagere det er sådan et samlet begreb for både vores frivillige, og så også de mennesker, der møder op på selve dagen og bare gerne vil være med og høre mere om projektet. Der har også været deltagelse fra borgmestre, fra ministre og andre VIPs, som vi kalder dem. Så der har været rigtig god bevågenhed og fokus, når vi har lavet de her udplantningsdage. Og vi har haft 32 lokaliteter begge år, hvor vi har udplantet. Og bare lige for at gøre en lille smule reklame for projektet, så udplanter vi også ålegræs igen i år, og det bliver søndag den 14. juni. Så I må endelig sætte kryds i kalenderen, hvis det giver mening for jer at deltage. Ja, så vil jeg også rigtig gerne snakke om nogle af de erfaringer, vi har gjort os i forbindelse med den lokale forankring, som er et helt centralt element selvfølgelig i det her projekt, og som jeg tænker også, som er noget, I måske rigtig gerne vil arbejde med. Og nu kan I se nogle billeder, der er et marsvin og en masse billeder, eller en masse mennesker, der står med hænderne i vejret, men det jeg vil fortælle med det her slide er egentlig, at vi gør rigtig meget ud af både at lave nogle fysiske mødepunkter, hvor de frivillige kan mødes i de her teams, som jeg snakker om. Så de 2 nederste billeder, I for eksempel ser her, det er vores årlige uddannelsesweekend, hvor alle teamledere og havværter, de inviteres til at komme til en weekend i Nyborg.
Og så bliver de simpelthen undervist af forskerne fra Syddansk Universitet i, hvordan man udplanter og høster og moniterer ålegræs. Men i og med, at vi også har et projekt, der er meget tungt i sommerhalvåret, altså i forhold til, når der sker ting, og hvornår der er events, så gør vi også ret meget ud af at forsøge at at fastholde vores frivillige i løbet af året, og rigtig gerne vil komme med nogle bud på, hvordan det kan være nogle events, de kan deltage i, eller nogle særlige webinarer, det som vi også prøver at tilbyde, netop for at vedligeholde det her engagement, som de jo vi er utrolig taknemmelige for, at de giver så meget i projektet. Så særligt de her fysiske mødepunkter har vi oplevet har givet utrolig meget til det engagement, og især netop vedligeholdelsen eller fastholdelsen af vores frivillige. Og vi har faktisk også en utrolig høj fastholdelsesrate af vores frivillige. Der er rigtig mange, der gerne vil fortsætte år efter år, og vi har sådan nogle teamledere, der kommer ind på 3. år nu, hvor de skal lave deres 3. ålegræsudplantning, og så har de så været nogle forskellige steder. Så det vidner også om, at det virker også det her med den kontinuerlige kommunikation og blive ved med at inddrage de frivillige. Og det er også det, jeg rigtig gerne vil fremhæve her, at vi har sørget for, at de frivillige de bliver inddraget aktivt, i stedet for at blive orienteret. Så et helt konkret eksempel, jeg vil give, det er, at vi bruger de frivillige, når vi skal for eksempel vælge nogle nye områder til udplantning. Fordi vi oplever jo, at nogle af de områder, vi prøver at teste af, de ikke er egnet til en ålegræsudplantning, så derfor så må vi jo prøve at kigge mod nye retninger. Og der bruger vi i høj grad den lokale kendskab, som vores frivillige de har i deres område. Og vi har utrolig mange ildsjæle med, der også rigtig gerne vil være med til at påvirke netop, hvor er det, vi tester, og hvor indsamler vi viden omkring ålegræs genopretning. Så på den måde, så har de frivillige ligesom fået muligheden for aktivt at spille ind til os, og også være med til at forme nogle af de udplantningslokaliteter, som vi altså har valgt at tage med videre. Og det er noget af det, jeg tænker, der netop også kan skabe utrolig meget ejerskabsfornemmelse. Det er i hvert fald det, vi kan fornemme, der sker ude i de frivillige teams, hvor det har været tilfældet. Så det er et rigtig stærkt greb, som har virket godt for os. Og samtidig så forsøger vi at være så lokale som muligt, på trods af, at vi jo har et nationalt projekt. Og med det, så mener jeg, at vi forsøger at screene for nogle af de rigtig engagerede foreninger, der kan være i lokalmiljøet. Både, og her har jeg skrevet blå foreninger, men altså som sådan en paraplyterm for surfklubben, eller sejlerklubben, og kajakklubben, badeklubben. Der er utrolig mange forskellige foreninger, man kan gå ind og trække på der, og som ofte har mange ressourcer og tid, de utrolig gerne vil give til projekter som det her. Så det har været meget vigtigt for os at forsøge at finde, hvor det har været muligt, og engagere nogle af de her blå foreninger. Og samtidig så har vi også gode kontakter og samarbejder med både national, geo og naturparker, og også kommuner, der er noget, som vi faktisk her i den senere del af projektet er begyndt at sætte mere fokus på, hvordan vi kan inddrage kommunerne aktivt, fordi de ofte via deres kanaler kan nå nogle helt andre målgrupper, end dem vi kan nå via vores egne kanaler. For eksempel når vi gerne vil promovere vores projekt, eller få det ud, både i en rekrutteringsmæssig kontekst, men også mere bare for at få folk til at møde op på dagen. Så det er nogle gode erfaringer, vi har gjort os, at det er nogle rigtig vigtige steder at starte, og hvor man kan få rigtig meget sparring, og lokal kendskab, det er jo bare guld værd, når man opererer på den skala, vi gør i det her projekt. Så der gør vi virkelig alt, hvad vi kan. Og ja, det her med, at vi sørger for, at de frivillige teams, vi sammensætter, de får også en pakke med viden med sig, både på de her uddannelsesweekender, men vi har også nogle online onboarding, nogle webinarer og en hel masse materiale, som kan eftersendes også. Og det har selvfølgelig taget noget tid at opbygge det kartotek, men det gør også bare, at vi har nogle frivillige, der føler sig forhåbentlig meget klædt på til at netop kunne varetage både de spørgsmål, der må komme til projektet, men også bare helt konkret at stå for en ålegræsudplantning selv.
Så det her med netop at få klædt de lokale ildsjæle på, det gør forhåbentlig også, at man kan få skabt nogle muligheder, og at de kan inddrage de aktører, som giver mening, så det netop kan skabe nogle synergier. Det har vi også set været tilfældet de seneste 2 år her. Så vi går ind i 3. år, eller vi er faktisk lige gået ind i 3. år af projektet nu her i 2026, hvor vi jo igen laver ålegræsudplantninger. Men jeg vil også lige fremhæve kort her, hvor vi allerede kan se, at projektet har gjort en forskel. Og nu jeg synes, jeg kan komme på flere, men bare for lige at tage hovedpunkterne, så kan vi allerede se nu, at der er nogle lokale foreninger og nogle initiativer, der begynder at poppe op, som tager netop noget af den viden, som de har fået via Danmark Planter Ålegræs, og så udbygger med deres egne initiativer. Så det er jo meget positivt at se, at det også er et projekt, der kan skabe noget, der er varende. Og så har vi det som en kendskabsgrad på 17%. Det vil altså sige, at der er 17% af befolkningen, der enten har hørt om Danmark Planter Ålegræs eller kender til det. Det var en undersøgelse, vi fik lavet af Behave Green tilbage i august sidste år. Så det vidner altså om, at der har været en meget stort bevågenhed i forhold til, at folk kender til vores projekt, og at det forhåbentlig har en virkning på den måde. Og vi har også oplevet stor politisk opbakning. For eksempel så har vi fået støtte fra Havnaturfonden til vores storskala udplantninger. Men samtidig så har vi også sådan et konkret eksempel, så har vi deltagelse fra ministre. Det har vi set på begge vores udplantningsdage. I 2024 var det Magnus Heunicke, og sidste år der var det Jeppe Bruus. Og vi arbejder selvfølgelig også hårdt på at få en minister og en masse ud til kysterne i år til juni. Så for lige at runde af, så vil jeg fremhæve nogle af de læringspunkter, vi har gjort os i det her arbejde med Citizen Science indtil videre. Og vi oplever, at de frivillige i projektet, de skal føle sig værdsat og opleve det her fællesskab. Og det kan jo både være, at man mødes fysisk, men også mere bare, at der bliver faciliteret et samlingspunkt, hvor de frivillige kan mødes og udveksle erfaringer. Og så samtidig det her med hele tiden at være meget skarpe i at kommunikere ud, at de frivillige de bidrager til en meget vigtig mission med den tid og de ressourcer, de ligger i projektet, for netop at kunne fastholde motivationen på lang sigt. Det har vi oplevet været som værende helt centralt. Det kræver selvfølgelig også en rimelig betydelig administrativ indsats. Det er mange mennesker at snakke med og koordinere med osv., men det har fungeret rigtig godt, at vi har siddet her centralt og ligesom har været en enhed, som de frivillige kunne henvende sig til, så det hele tiden har været klart, hvor skal jeg stille mine spørgsmål. Så det synes jeg er en meget vigtig element, det her med, når man skal arbejde på stor skala, at det er helt tydeligt, hvor man skal henvende sig. Og det med Citizen Science, det er jo også bare et super stærkt og vigtigt greb, fordi det netop kan åbne nogle muligheder for det her lokale ejerskab. Så vi er nede i de lokale miljøer, frem for bare på nationalt skala. Og vi håber netop også på, at vi ser de her fællesskaber, det gør vi allerede, men at der opstår nogle fællesskaber både for og om havet, som kan på sigt skabe en længerevarende effekt, der går ud over det her projekt. Så med det, så tror jeg, at jeg vil sige tak. Det var de slides, jeg lige havde, men jeg tager meget gerne spørgsmål, hvis I har nogen. Tusind tak skal du have, Nanna. Det var virkelig meget spændende at høre om jeres projekt. Det var godt. Jeg tænker især i forbindelse med Blue Action Banners, var det jo spændende at høre, hvordan I bruger videnskabelig viden og får det ud og virke ude i lokalsamfundene og får inddraget borgerne. For det er jo meget det også handler om. Vores projekt, vi taler om her. Ja. Men ja, hvis der er nogen, der har nogle spørgsmål, er de meget velkomne nu. Jeg kan se, at Sofie Clausen Kors har skrevet et spørgsmål. Det er lidt mere generelt til Blue Action Banners, så jeg tror måske, jeg gemmer det til sidst, Sofie, men jeg skal nok huske det. Jeg har lidt spørgsmål til dig, Nanna. Tusind tak. Mega spændende. Tak.
jeg tænkte på, og det er måske også noget, som man måske støder på, når man læser gennem materialet til Blue Action Partners Calls'ene, det her koncept co-creation, eller jeg tror på dansk, man vil sige sammenskabelsesaktiviteter, hvor I nemlig lige præcis bruger den her lokale viden til at udpege de områder, som I udplanter i, men også har den videnskabelige idé på den anden side. Hvordan har I faciliteret den her samskabelse mellem den lokale viden og så den akademiske viden for at udpege lige præcis de områder, I vil udplante i? Ja, det er et godt spørgsmål. Altså, helt konkret, man kan sige, at vi startede ud i 2024, og der var vi nødt til at sætte nogle prikker på et kort, så det var ikke nødvendigvis, at vi havde haft de frivillige med ind over der. Men det, der så er kommet efter, alle de udplanninger, der er kommet efter, det har ligesom kun været på opfordring af frivillige. Så den måde, vi helt konkret har gjort det, det har været, og netop også fordi der er en ret sådan tæt kommunikationsvej til de frivillige, så egentlig bare at række ud til alle frivillige for netop at give muligheden for at byde ind med nogle områder. Så det har vi gjort. For eksempel så har jeg gjort det tilbage her i efteråret. Og så kan de frivillige vende tilbage. Så det er meget sådan lavpraktisk at række ud og spørge, har I nogle ønsker eller nogle særlige områder, der giver mening for jer? Så det har været første step, og så har vi fået en bruttoliste over nogle områder, som så efterfølgende vi har haft SDU ind over for at kvalificere og sige, giver det mening, og netop også at bruge det lokale kendskab til at sige, okay, I ved det her om området, det er noget, man måske ikke kan se ud fra et ortofoto nødvendigvis, men det har været sådan en samtale mellem både forskere, så det har været faktisk en direkte kommunikationsvej mellem forskere og frivillige, for at være sikker på, at vi får udvalgt nogle områder, der giver mening både for frivillige, men også, det skal jo give videnskabelig mening også. Det håber jeg var svar på det spørgsmål. Det var det bestemt. Tusind tak, Nanna. Selvfølgelig. Jeg kan se, at Nettes taster er løs derude. Skal lige give hende 2 sekunder. Ellers så burde det også, hvis man har lyst til at tale højt, så burde det også være muligt for jer at slå mikrofoner til. Annette, dit spørgsmål kan jeg se er også udelukkende til ansøgningsindhold. Så det kan være, at vi måske bare skal sige tak til dig, Nanna, og så komme videre med selve kaldene, og så skal vi nok tage jeres spørgsmål om fondstøtten til efterfølgende. Tak for nu. Ja, tusind tak, Nanna. Hej. Hej. Ja. Fordi så vil vi gå tilbage og dykke ned i de her 2 åbne kurs, vi har i Blue Action Partners. Og det er jo egentlig dig, Cecilie, som vil dykke lidt mere ned i det. Lad os kaste os ud i det. Ja, så der er 2 calls, eller ansøgninger, åbne. Og den ene, det er de her community-led actions, eller fællesskabsdrevne indsatser. Der bliver fokuseret på innovative indsatser, som sagt kan det både være tekniske løsninger, men det kan også være metodiske indsatser. Og de involverer lokale, det kan være offentlige og private aktører, som indgår i et fællesskab, i et partnerskab, som så skal med målsætning om at gennemføre helt konkrete løsninger, der skal ligge i nogle af de her rammer af at genoprette vores hav- og vandmiljø. De er områdeforankrede og skal have et tæt sammenhæng mellem lokal viden, ressourcer og den ekspertise, der ligger ude i lokalområder, med fokus på de miljøudfordringer, der er lokale. Så er der den anden, som er Transition Agendas, eller de her strategiske omstillingsplaner. Det er strategiske roadmaps eller roadmaps til at nå målsætningerne inden for Mission Ocean, og det skal resultere i en flerårig plan, der beskriver, hvad er udfordringerne, hvor vil man gerne hen, hvilke resultater vil man gerne skabe med sin transition agenda,
Og hvilke strategier skal man gå igennem, og eventuelt også, hvor skal man så søge finansiering efterfølgende til at gennemføre de målsætninger, man finder under sit strategiske forløb. Kriterierne for Community-led Actions er lidt større konsortier. Det kan være fra 2 til 12 partnere. Det er større projekter med potentiale for at skabe lokal forandring inden for de her Mission Ocean målsætninger. Og budgettet for disse er så imellem 200.000 og 2 millioner euro. Så en lidt større pulje end Transition Agendas, som så er op til 100.000 euro, man kan søge om. Og det er så for lidt mindre konsortier imellem en enkelt partner eller op til 3 partnere i konsortiet. Og det er så de her detaljerede handlingsplaner for lokal indsats. Og som Sofie nævnte, så giver vi ikke kun penge ud, vi giver også penge ud, men for at sikre, at I som fonds ansøgere, men også som fondstager, har de bedste muligheder for at skabe et godt projekt, som kan skabe forandring i jeres lokale miljø, så tilbyder vi også teknisk bistand igennem vidensdeling og netværk og teknisk støtte. Og det kan være hjælp til at, så her i opstartsfasen eller i ansøgningsfasen, det kan være hjælp til at afgrænse omfanget, hvilke metoder skal man benytte sig af. Det er også, hvor vil man gerne hen, og hvad er muligt inden for projektets omfang. Derudover er det også støtte fra eksperter. Det kan enten være, som Sofie nævnte, den her store ekspertpulje, der egentlig er i projektet som sådan. Men det kan også være eksterne eksperter, såsom forskere og tekniske specialister, eller nogen, som har arbejdet i den her Mission Ocean-kontekst i længere tid, som ved, hvad der batter, og hvordan man implementerer det ude i lokalsamfund. Og derudover så er der også en vidensdelingsplatform. Vi har en online-platform, som hedder Blue Biomatch. Den vil jeg komme tilbage til, hvor man kan indgå i et fællesskab. Det er lidt ligesom Facebook, bare for havnørder. Men også derudover vil vi også tilbyde webinarer ligesom det her, men også fysiske workshops og peer-to-peer mentorordninger. Og så bare lige for sådan sætte rammerne, hvad kigger vi ind i nu her lige nu, og for resten af callet, så er callet åbent. Det er åbnet her i november, og det fungerer i sådan en to-fase ansøgning. Så lige nu er der åbent for Project Idea Forms eller projektidéform. Den lukker den 16. marts, og det er vigtigt, at man har den her deadline for øje, fordi at hvis ikke man indsender en projektidé ansøgning, jamen så kan man ikke sende den fulde ansøgning ind. Efter man har indsendt sin projektidéform, den kan I sende fra nu af, og så frem til den 16. marts. Jo hurtigere I sender den ind, jamen jo hurtigere kan vi invitere jer til sådan en individuel samtale eller en konsultation. I skal ikke, vi holder dem nu, så snart I sender en projektidéform ind, jamen så booker vi et møde med jer og snakker sammen om, hvad er rammerne for jeres projekt, og hvordan kan vi finpuste, så I er allerbedst klædt på til at indsende den her endelige ansøgning til maj, og der er deadline så den 29. maj. Derefter så vil der gennemgå en ekstern evaluering hos nogle eksterne uvildige eksperter, og derefter vil vi gennemgå en evalueringsproces, som så vil ende ud i, at der bliver udvalgt de vindende projekter, og projekterne vil derefter have startet deres implementering eller rullet ud i deres fulde form fra november af i år. Og så lige for at gå lidt mere ned i detaljen om, hvad betyder det så, den her projektidé og fuld ansøgning.
så er projektideen egentlig en meget kort og enkel rammesætning af, hvad er jeres idé for jeres projekt? Fortæl os, hvad I har på hjerte. Lav et overslag, et budgetoverslag. Hvad forestiller jeg, budgetrammerne er? Og jeg vil meget udtrykkeligt sige, at den er ikke evalueret. Så I kan bare sende en idé ind. I kommer ikke til at blive hængt om på den senere. Den er egentlig bare grundlaget for, at vi kan booke et vejledningsmøde med jer, og den er jeres billet til en fuld ansøgning. Den er obligatorisk, så når I har indsat den, så booker vi en samtale med jer, som også er obligatorisk, hvor vi snakker rammerne igennem. Det vil være med enten Sofie, eller mig, eller vores gode kollega Rebecca, og så en af vores andre eksperter fra partnerskabet, fra Blue Action partnerskabet. Den vil igen være obligatorisk, og så snart I har taget en sludder med os, og vi har sammen fundet vejen frem af rammerne for jeres ansøgning, jamen så får I tilsendt et link til den fulde ansøgning. Så det er det her, der er processen. Og det er udelukkende den sidste og fulde ansøgning, der bliver evalueret. Det er hverken projektidéformen eller konsultationsmødet, som vurdering baseres på. Så har vi en lille slide om, hvem er så mulige aktører. Jamen det er, jeg vil nærmest vitterligt sige alle. Så alle registrerede institutioner, det kan være myndigheder, det kan være private, det kan være offentlige, det er NGO'er, fonde, brancheforeninger, branchesammenslutninger. Det kan være uddannelsesinstitutioner, det kan være lokale små virksomheder og opstartsvirksomheder, eller det kan være forskningsinstitutioner. Og så er det store spørgsmål, vil jeg egentlig sige, det er, hvad er et community, hvad er et fællesskab? Et fællesskab for det her projekt. Ja, og det er noget, vi har snakket meget om, hvordan man skal rammesætte det. Så jeg vil starte ud, som udgangspunkt vil jeg sige, det kan enten være et tematisk fællesskab, så det kunne være for eksempel en række uddannelsesinstitutioner, der ønsker at implementere en undervisningsform eller noget undervisningsmateriale på tværs af danske skoler. Men jeg kan se, der var også en, der spurgte om udenlandske partnere. Jamen det kan også for eksempel være en sammenslutning af skoler eller skoler på tværs af Østersøområdet. Men det kan også være en lokal, altså et stedbunden forankringsfællesskab. Så det kunne for eksempel være en lokal havn eller en lokal øsamfund, som ønsker at implementere en teknologi eller en metode eller en aktivitet, som kan understøtte den her Mission Ocean målsætningerne. Der er også listet en masse andre fiskerisamfund, akvakulturproducenter, lokale aktionsgrupper, byer, kommuner, turismeorganisationer eller maritime, eller også operatører af maritim infrastruktur. Det er ikke en udelukkende liste her. I kan finde den fulde liste inde på Terms and Conditions, som I kan finde på vores hjemmeside. Det samme gælder for, hvilke aktiviteter, hvad er rammerne, og jeg vil sige, de er meget brede. Inde på hjemmesiden ligger der en lang liste af mulige aktiviteter, men bare for lige at dumpe ned i nogle af dem, jamen så kunne det være naturbaserede løsninger til at mitigere klimaforandringer. Det kunne være Danmark planter ålegræs lignende projekt, hvor man laver citizen science og naturgenopretning i lokale kontekster. Og for Transition Agendas, jamen så kunne det være en sammenslutning af havne, der gerne vil skifte til dekarboniserende initiativer, eller det kunne være en national eller lokal kortlægning af forureningskilder og måder at reducere eller mitigere de aktiviteter. Men der ligger en lang liste inde på vores hjemmeside, som I kan kigge nærmere i. Ja. Og så vil jeg gerne introducere jer
til Blue Action Partners fællesskabet på Blue Biomatch. Så det er en online platform, som jeg nævnte lidt, eller Facebook eller Reddit for havnørder. Vi har en gruppe, som er for Blue Action Partners Community. Derinde kan I søge mulige partnerskaber på tværs af Danmark og Østersøområdet. I kan lede efter bare mulige sparringspartnere, projektpartnere, blive opdateret på aktiviteterne for de her fundingopslag. I kan også, så foruden det her webinar, der er på dansk, så har vi også haft en række webinar på engelsk, og der kommer vist et til, mener jeg, som også vil blive annonceret både på hjemmesiden, men også ind på Blue Biomatch. Så er det jo bare at runde lidt af her. De næste skridt, det er at finde information på vores hjemmeside. Der ligger alle de vigtige dokumenter, I har brug for at forstå det her calls. Der er for eksempel Terms and Conditions, som vi har henvist til. Altså, hvad for nogle krav er der til en ansøgning. I Annex 1 står der alle de aktiviteter, som er støtteberettiget. Man kan tilmelde sig kommende webinarer. Der har også været afholdt en del webinarer, som ligger inde på hjemmesiden, og man kan se, at der er nogle engelske webinarer, som udpensler grundigt også ansøgningsprocessen, så det er absolut værd at se. Tilmeld jer Blue Action Partners Community på Blue Biomatch, og så skriv en projektidé inden 16. marts, gerne før faktisk. Jo før I indsender en projektidé, jo bedre, for så kan vi få aftalt en tid til en samtale, og I får bedre tid på den anden side til at lave jeres endelige ansøgning. Så vi vil klart opfordre jer til at sende den hurtigt, også fordi den bliver ikke evalueret. Det er kun for, at vi får en idé om, hvad er projektet, så vi kan tilrettelægge en samtale på den bedst mulige måde. Ja, det er også fordi, vi forventer lidt, at der kommer en kæmpe pukkel her den 16. marts, og vi holder ikke igen, så snart vi får en ansøgning ind, jamen, så booker vi en konsultation. Så hvis I vil have god tid, og I vil være sikre på ikke at stoppe til i flaskehalsen, så bare send den ind. Der ligger mange i draft, som vi kan se, der ikke er blevet sendt, men så det er over 100, vi forventer, der kommer lige om lidt, og det er mange samtaler at holde. Og hvis I har nogle tekniske spørgsmål, så vil vi anbefale at skrive til vores kollegaer på Fundingbox. I kan se deres e-mail her. Og ellers så står vi klar, sidder klar i inboxen her på SDU. Hvis I skriver til blueactionpartners.dk/sdu.dk, jamen så sidder Sofie og Rebecca og jeg klar til at hjælpe jer. Der kan man skrive på dansk til helpdesk i Fundingbox. Der må det gerne være på engelsk. Men den endelige ansøgning vil også være på engelsk. Ja. Nå, jeg kan se, der kommer nogle spørgsmål ind, Sofie. Har du mere, eller skal vi kaste os over dem? Vi kaster os over spørgsmål. Ja. Super. Nå, men Sofie, nu kommer vi til de spørgsmål. Du har spurgt om projektområdet det ligger i Nordsøen og Østersøen, eller må dele af projektet ligge i andre danske farvande? Jeg vil sige det sådan, at alle danske farvande er inkluderet, så længe at, som Sofie siger, så længe at projektet er en dansk partner, så er det fint. Hvis det drejer sig, jeg er lidt i tvivl om det drejer sig om rigsfællesskabet, så hvis det ligger i de to andre lande i rigsfællesskabet, så vil jeg anbefale, at man så derfor i stedet søger det her Blue Mission AA, Atlantic Arctic, som fokuserer på området for de to andre lande i rigsfællesskabet. Jeg håber, det var svar, Sofie. Jeg kan se, du tapper. Jeg håber, det giver svar. Super. Annette, du siger, at I arbejder på en ansøgning i Guldborgsund, og det vil være en fordel at inkludere en udenlandsk partner, for eksempel en tysk partner. Det vil bestemt ikke, om det er chancen for succes udelukkende baseret på ansøgningsindhold. Som sagt, så ser vi gerne partnerskaber på tværs af de andre partnerlande. Så det er bestemt ikke en udelukkelse. Jeg vil sige, som altid, som enhver ansøgning, så fokuserer vi på ansøgningsindhold og kvalitet. Vi har også fået stillet spørgsmål, om det er en fordel at have et
stort budget, eller er det bedre at have et lille budget, fordi der er det her store spænd på community-led actions. Jeg vil sige, hvis det er en god ansøgning, og den er realistisk, jamen så bliver den ikke ekskluderet i vurderingen. Så der er ikke, det er ikke det er ikke noget, der trækker op, eller det er heller ikke noget, der trækker ned at have en partner fra et andet land. Det handler udelukkende om kvaliteten af ansøgningen og den gode idé. Så skriver Morten, hvor mange kan deltage i møderne med os? Er det kun projektlederne, eller er det alle partnere i ansøgningen? Indtil videre har vi haft vi har møder med konsortiumlederen, men vi har indtil videre ikke udelukket, hvis der skulle være en enkelt eller to andre enten medansøgere eller medarbejdere fra den samme organisation. Ja, men man kan sige, at altså, I er velkomne til at tage flere med, men vi har kun 25 minutter at tale i, så det er begrænset, hvor meget taletid der er til den enkelte. Men der er ikke en overgrænse for, hvem der må dukke op. Nej. Det håber jeg var svar nok til dig, Morten. Og Pernille spørger, hvad støtteretten er for bevillingen, og man også kan bruge midlerne til mandetimer. Ja, så hvis man går ind og læser Terms and Conditions, så er der en helt nedbrud af, hvad I kan bruge midlerne på, men det kan både være til personaletimer og til tekniske... Ja, man kan sige, så længe det fremmer formålet, er det egentlig støttet. Ja, altså, og der er en liste. Der er en liste. Det kan for eksempel også være midler til at formidle projektets resultater, hvis det er en fordel, at man udvikler et initiativ i et lokalområde, men man gerne vil formidle det til andre lokale områder eller til andre byer i Østersøsområdet eller og så videre. Ja. Og jeg tror også, at vi kan sige, at den er der er et 100% bevilling på midlerne. Det gælder, det hele står i Terms and Conditions, men det gælder almindelige standard Horizon regler for midlerne. Er der flere spørgsmål derude, Pernille? Jeg håber, det svarede også på dit spørgsmål. Er der yderligere spørgsmål derude? Og ellers er I jo velkomne til at skrive også til os på de 2 mailadresser, I ser her. Ja. Skal vi lige give den... det kan ikke se nogen, der er ikke nogen bobler, der står og venter i chatten. Men måske vi bare skal runde af så webinaret kommer til at ligge på hjemmesiden. Og I er altid velkomne til at skrive til os. Jeg vil sige, langt hen ad vejen, så ligger mange af svarene i Terms and Conditions, og der ligger også en FAQ på hjemmesiden, som vi løbende opdaterer. Så når vi har set, at der er nok, der har spurgt om det samme spørgsmål, jamen, så bliver den opdateret. Med det. Ja. Ja. Jeg kan lige se, at Nikolaj han taster derude. Skal vi lige give ham... I kan også hente dokumenter for, hvad I skal, hvad en ansøgning skal indeholde, og også hvad sådan en PIF, en project idea form skal indeholde, så I kan hente det og se det på forhånd. Men lad os lige vente på Nikolaj, om han kommer med et spørgsmål. Jeg kan også lige tage det her. Ja. Jeg er lige ude og gå her med en barnevogn, så det er nemmere. Mit spørgsmål er i forhold til community-led actions og den lokale engagement, altså om det her med, at det handler om at have så mange med som muligt involveret, eller om det lige så meget er få dedikeret, for det er jo meget målet i det der i forhold til community-baseret. Om det er skala, eller om det er så at sige, kvalitet i for eksempel citizen science-delen, hvis I forstår mit spørgsmål. Ja, 100%. Jeg vil sige, og det er også en del af ansøgningen, at I bliver bedt om at tænke over, hvordan I vil måle effekten
af jeres projekt. Om det er jeres målsætninger, om det er at nå så mange som muligt, eller om det er at nå at få et kvalitet af jeres projekt. Vi kan for eksempel tage Nannas, hun præsenterede en af deres måder at måle, hvordan de havde en effekt af Danmark Planter og ålegræsprojektet. Jamen det var at se på, jamen, hvor mange har kendskab til projektet i Danmark. Det er jo en måde, at man måler det på. Men samtidig med har de jo så også haft et mål, der hedder, jamen hvor mange aktive af de her teamledere eller de her havværter har vi, hvor meget ja, det er jo så nok med et kvalitetsmål, men hvor mange af de her ambassadører har vi lokalt, og det er jo 2 forskellige måder at måle det på. Jeg vil sige, det kommer meget an på projektet. Begge dele har jo en kvalitet. Altså, det er nok i virkeligheden ikke så nemt at svare helt klart på. Nej, og det var heller ikke mig. Det er jo ikke mig, der vurderer det her. Det er jo en... det kommer meget an på det enkelte projekt. Vi kommer ikke til at være dem, der er evaluatorer på det, så det er også svært for mig at sige, hvad jeg vil vurdere, men det er jo kommer meget ind på det enkelte projekt, hvad jeres målsætning er. Vil I gerne have varig forandring i jeres samfund, jamen så handler det jo måske mere om nogle ambassadører, der kan bringe det videre, men handler det om generelt samfundsoplysning, så er det jo nok fint, at der er mange, der kender til problemstillingen. Ja, så det er ikke sådan, at kan man sige, call op til det handler om at få flest mulige lokalt engageret, for eksempel. Altså det er ikke på den måde. Det er sådan set det projektet selvfølgelig. Det er jo, ja. Ikke nødvendigvis. Altså man kan sige, at de 3 søjler der, Mission Ocean, altså de skal opfyldes. Og det er det, der ligesom i de der, i Annex 1 med de mange forslag til projektidéer, er ligesom nogle idéer, som taler ind i Mission Ocean. Og det kan jo ske på mange forskellige måder, så det er effekt i forhold til Mission Ocean. Ja. Så dit svar er, at vi kigger ikke efter nogle helt bestemte kriteriepunkter, som er at nå så mange som muligt. Vi kigger på et enkelt projekt. Hvad er de rigtige målsætninger for at ramme jeres succes? Den succes, I ønsker i jeres projekt. Og det kan så være et projekt inden for en af søjlerne i Mission Ocean, eller det kan være på tværs af 2 problemstillinger, eller det kan også bare være direkte fokuseret på at skabe borgerviden. Så det er ikke fordi, at vi kigger efter noget helt bestemt. Vi kigger på, hvad er det, der skal til for at gøre jeres projekt succesfuldt i jeres lokale kontekst? Tak. Selv tak. Så har vi faktisk fået et spørgsmål mere. Ja. Kan man ændre projektledelse senere, efter at projektidéen er indsendt? Altså skulle en anden partner i netværket ønske at være hovedansøger, eller bliver dette låst, når formularen er sendt ind? Som jeg husker det i Terms and Conditions, så må man meget gerne være den samme, der indsender projektidéen, som også indsender hovedansøgningen. Så det må I gerne være opmærksom på, for det er noget med systemet, hvordan det registrerer det. Men det er også vigtigt at understrege, at projektidéen er ikke låst fast. Den kan ændre sig, og man kan også ændre konsortie. Altså, så ideen er bare det kan også være, at man skifter fra at tro, at man egentlig gerne vil søge en transition agenda, og i den samtale finder ud af, hele ideen passer faktisk bedre til en community-led action, og hvis jeg lige finder de her samarbejdspartnere, kan vi skalere det op og gøre noget andet. Vi vinkler det på en anden måde. Så selve ideen er ikke låst, men den, der indsender, må meget gerne være den samme. Ellers så vil vi godt have besked. Ja. Det er nemlig sådan, vi følger det enkelte projekt. Ja. Jeg tror, det er det, hvis nu der skulle gå et eller andet helt galt, så kan vi jo sagtens finde ud af det, og det kan man jo også efter, at projektet er, hvis det skulle gå hen og være et projekt, der bliver fundet, at man ønsker at ændre koordinatorrolle, så vil det så være en lidt større juridisk proces med at skulle ændre sin grant agreement, men alt er muligt inden for de lovmæssige rammer, Horizon-rammer. Ja. Lad os lade det være ordene. Ja. Og hvis der er noget, så har I vores kontakt.
Tak fordi I lyttede med. Og have en god dag.